Så går vi videre. Nu skal det handle om langvarige sædskifteforsøg, og det er Jørgen Olesen igen fra Agroøkologi på Aarhus Universitet. Og igen, der bliver også lige 5 minutter til spørgsmål. Ja, tak for det. Som Christoffer sagde, så vælter vi os ikke i langvarige forsøg på det her område. Og dem vi så har, kan man så diskutere nogle gange relevansen af ind i en bestemt sammenhæng. Men jeg har jo været involveret i sådan et, og så må man jo bruge det søm, man har, og den hammer, man kan finde til det. Kigger vi på, hvad sker der med N-input over længere tid? Og det er relateret til det her forskel mellem udvaskningsandelen og marginaludvaskningen. Så er det jo sådan, at det N-input fordeler sig på, hvor meget vi høster, hvor meget der udvasker, hvad der er i gasform i tab, ammoniak, denitrifikation, og hvad der så opbygges i jord eller slides ned af det, vi har i jorden. Det kan man eksperimentelt kun belyse i langvarige forsøg. Og som sagt, så har vi ikke så mange af dem. Jeg kommer til at vise nogle. De tal, jeg vil vise, har ikke været brugt ved kalibreringen af NLS4, selvom tidligere data, nogle af de første års data her, har været brugt. Men så de årrækker, jeg vil vise, har ikke været brugt. Der har været i forsøget her N-input af forskellige typer, både i handelsgødning, husdyrgødning og en hel del i noget biologisk kvælstoffiksering. Alle de komponenter indgår sådan set i NLS4-modellen, som en del af det input, man også regner marginaludvaskning ud af. Data er fra tre forskellige lokaliteter, varierende i nedbørmængde og jordtype. De første 8 år, vi startede i 97, i de første år kørte det her alene som nogle økologiske planteavls sædskifter med 2 forskellige typer sædskifte, med og uden noget kløvergræs, og det kløvergræs blev brugt som grøngødning. Og så var der også med uden efterafgrøder, og der var med og uden tildeling af husdyrgødning. Fra 2005 blev det ene af de led, den kombination, der var ugødet og uden efterafgrøde, blev lavet om til et konventionelt system. Så det system har så en anden forhistorie. Jeg er dog til at sige, at den forhistorie er lidt blandet, fordi vi faktisk tog fra forskellige sædskifter forud. Så det er ikke sådan, at den nødvendigvis har haft et lavt input. Men naturligvis ikke haft samme input fra 2005, som der var forud. Sådan ser sædskifterne ud. Jeg vil vise data fra det, der hedder tredje rotation, 2005-2009, og fra fjerde rotation fra 2010-2014. Lidt et udpluk, således at det er 2005-2008 og 2011-2014. I kan se afgrøderne her, og det er, som I kan se, blandet, kan man sige, sædskifte. Jo noget, der i virkeligheden også afspejler, til i hvert fald til en vis grad, at man også ude i praksis har mere end bare hvede. Jo. Godt. Der høstes naturligvis en hel del her. Gitte illustrerede også, hvor stor andel der bortføres i noget hvede. Når vi tager sådan et blandet sædskifte som det her, så er det en lille smule mindre i noget intensivt hvede, der ender med at blive bortført der omkring en 60% eller så af det tildelte, der er hældningen på det her, varierer igen lidt fra sted til sted. I kan også se, at de her kurver er lidt parallelt forskudte. Det afspejler i virkeligheden, hvor frugtbar jorden er, altså hvor meget af det der organ, hvor meget organisk stof er der i jorden, der kan mineraliseres og også forsyne afgrøden med kvælstof. Og på den jord, vi har på Jønnevad, fordi det er en sandjord, så udvaskes der mere. Det betyder også, at fra starten af året er mindre til rådighed, kan man sige. Og derfor får afgrøden også fat i mindre af det. Kigger vi så på
det her, vi så i sådan nogle systemer kunne kalde en marginal udvaskning. Og jeg har regnet det ud for de forskellige lokaliteter her ved at kigge på total N-input, altså det, vi har i handels- og husdyrgødning og biologisk kvælstoffiksering, svarende til det, der også indgår i NLS4, og så set på, hvor stor udvaskningen af det her, og inddraget også den faktor, der hedder, hvor meget afgrøddække er der om efteråret. Altså er der brugt efterafgrøder eller ej her. Og så får jeg lidt varierende marginaludvaskning, altså hændning på den kurve der. Det er ikke sådan, at vi kan sige, at den krummer eller noget her. Der er også nok for lidt data til det. Men vi har en marginaludvaskning, der ligger mellem en 13-22 procent. Og størst på sandjorden. Hvis vi så kigger på den efterfølgende periode, jeg ikke lige får skrevet på her, det er så kun fra Foulum, fordi vi har indstillet forsøgene på de to andre lokaliteter, men fortsætter på Foulum. I 2011 til 2014, der har vi så målt i lidt flere parceller, så vi har fået bestemt lidt bedre. Og I kan se, her er så to kurver. Det inddrager alle de forsøgsled på tværs af sædskifter. De passer, kurven passer meget fint med sådan en lineær mellem de her punkter, kan man sige. Hældningen på kurven ligger et sted mellem en 7-9%, som så er marginaludvaskningen. Men I kan også se, at der er en enorm forskel, om vi har efterafgrøder eller ej i systemet. Og det sådan set overskygger selv, kan man sige, efter en 15 år med forskellige gødnings- og systemer osv., er det stadig et spørgsmål om, hvad, om der går noget på markederne om efteråret, snarere end hvad der er givet af kvælstof-input her. Opsummerende kan man sige, hvis vi kigger på det der fordeling af N-input, altså marginalresponserne, hvad bliver der af det? Største delen er i noget af det, vi høster. Og så har vi en udvaskningsandel, som I kan se. Den kan så variere lidt, og den varierer nok, som Christoffer var inde på, rigtig meget afhængig af, hvilke afgrøder det er, og det er ikke været præcis de samme sædskifter i de to perioder. Afhænger også lidt af klima og jordtype osv. Og så har vi den rest, fordi det kan man godt spørge sig selv om, hvor søren bliver resten så af? Ikke? Noget går naturligvis til ammoniak og denitrifikation, formentlig det mindste, og den langt største post er den der ændring i jordpulje. Og fordi den jordpulje er så meget, meget, meget større end alt andet her, så er det, selvom det kun er små ændringer, så er det noget, der kommer til at influere og i virkeligheden bestemme forskellen mellem den der udvaskningsandel og den der marginal udvaskning. Ja, opsummerende. Marginaludvaskning 8-22% i de her forsøg, vi har med at gøre, og en betydelig rest, som er andre tab og pulje. Jeg skal skynde mig at sige, at de her forsøg er nogen, der ligger med N-input under og op til omkring økonomisk optimum. Vi har dog ikke fundet nogen tendens til, at marginaludvaskning i det her tilfælde stiger, men det kan jo altså skyld, at vi ikke har haft forsøgsled, der har ligget over det økonomiske optimum. Yes, tak til Jørgen endnu en gang. Det er lige hængende, Jørgen, herop. Kunne jo godt være, at der var et spørgsmål til dig. Og det var der. Ja, og du er? Jens Borum, Københavns Universitet. Din opgørelse af resten, der du tager et output, er vi ikke inde i noget omkring det samme omkring udvaskning kontra marginal udvaskning? Fordi det høst, den høsteffektivitet, du arbejder med der, er jo en samlet høsteffektivitet. Hvad er den marginale høsteffektivitet? Jamen det her er sådan set marginal. Det er hældningen, ikke? Men det afviger vældig meget fra det, Gitte hun viste tidligere, fordi der ligger vi på 25-30%. Nej. Og hvis man ser på de tal og regner på dem. Nej. Kurven krummer derop, så derfor
får du ikke ret stort udbytte ud af de 50 nej, kilo nej, ekstra? Nej, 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 fordi de kurver, som Gitte viste, var det høstede tørstof. Hun viste ikke det høstede kvælstof. Men det følger jo omtrent det hinanden. Nej. Nej. Men det krummer lidt anderledes, men det krummer stadigvæk. Nej, det krummer ikke. Det krummer naturligvis, men det krummer slet ikke så meget. Ja, der er endnu et spørgsmål fra vinduesnichen. Ja, det er Kaj Sand Jensen. Jørgen, jeg kommer til at tænke tilbage på den sorte jord, som ikke, hvor der ikke rigtig skete, hvor udvaskningen var konstant. Ja. Ja. Og så kommer jeg til at tænke på den måde, I faktisk måler nitraten i jorden med keramiske kopper. Ja. Var det det, du sagde? Ja. Det er man jo andre steder holdt op med at anvende keramiske kopper, fordi man får udfældningsfænomener i keramiske kopper. Du får ikke udfældning af nitrat, da? Man anvender i stedet for teflon, eller man anvender stål. Det er fosfor, det, eller fosfat, det er især et problem for. Det er et problem, hvis du skal måle fosfor. Men hør nu her. Hvis du nu har jernudfældninger i kopperne, så kan nitraten jo bruges som til at reducere udfældet i jern, hvis det sidder i kopperne. Så mit spørgsmål er jo dybest set, har I testet de målværdier, I har for nitrat i de keramiske kopper og sammenlignet med de faktiske koncentrationer i vandet, eller har I lavet en screening, hvor man sammenligner de keramiske kopper med teflonkopper eller stålkopper? Fordi vi skulle nødt til at løbe ind i, at det faktisk er et artefakt, eller der er analyseproblemer med det. Det er fuldstændig korrekt. Måske kan Gitte eller Elly bedre. Jeg tror Elly, ja. Jeg tænker bare på, at det er jo mærkeligt, hvis det kun lige er der, hvor der er sort jord. Vi har jo, kan udmærket måle store toppe i nitrat. Det drejer sig heller ikke om sort jord. Nej, det var bare fordi, du nævnte det. Men det er jo rigtigt. Vi har testet tidligere også mellem teflonceller og keramiske celler. Vi har ikke fundet problemer. Hverken med måling af nitrat eller med måling af organisk ind i jordvæsken. Vi vil selvfølgelig aldrig bruge det til fosfat og lignende. Yes, jeg skal høre, om der er flere opklarende spørgsmål til Jørgens oplæg, eller så går vi videre.